Jeg tænker, at jeg gerne vil lave en julevedhæng eller juleornament. Og det første, jeg gør, det er alt som altid, det er bare at lige gå op og skrive juleornament. Og her har jeg jo... Og da det er mit tredje forsøg, så skriver jeg nummer 3. For at lave et ornament, så trækker jeg en cirkel ud, og så vælger jeg, at den skal have en diameter på 90, altså 9 cm. Og jeg vil jo gerne have, at der ligesom er et bånd rundt, så derfor tager jeg en ny cirkel ud og siger, at den skal have en diameter, lad os sige, på 84. Og husk altid lige at køre slides helt op, så min cirkel bliver ganske rund. Så markerer jeg de to og beder den lige om at centrere top og bund og trykker gruppe. Så er båndet måske en lille smule for højt til det, vi skal designe. Jeg vælger at lave det 3D. Så vil jeg gerne lave en hank her. Jeg vil flytte den, og lige har brug for at flytte den lidt, så går jeg ned og laver om på ændring af størrelsen. Der synes jeg, den ser pæn ud. Marker de to figurer. Det kan jeg gøre ved at trykke Ctrl A og smelte dem sammen til en. Nu har jeg ligesom omridset til min julekugle. Så kan jeg jo sætte forskellige elementer ind her. I det her tilfælde vil jeg gerne have en tekst ind og stå op. Til derfor laver jeg lige et bånd, som skal være der, og jeg trækker det ud først. Og min størrelse var jo, at jeg havde en, der var 90, så derfor laver jeg den her 90, så burde den jo passe med længden på den her. Hvis jeg nu laver den, lad os bare sige 88, så er jeg sikker på, at den er inden for rammen. Og igen lige ændrer højden til at være 3 mm. Så trækker jeg den ned og placerer den her. Og se, så er der sådan en her, så jeg kan bare lige trække den en lille smule skæv. Så kan jeg se, at min størrelse faktisk er blevet større herhenne. Af en eller anden årsag sker det nogle gange. Så derfor må jeg lige ændre størrelsen, indtil jeg når til den størrelse, jeg egentlig synes skal være rigtig. Og nu vælger jeg, at den skal være 88. Og så kan jeg lige flytte den ind her. Nu ligger den der, jeg gerne have det, og jeg vælger, at den skal være solid. Den har samme højde som resten af min her. Og nu vil jeg så have en tekst. Og i Shape Generators er der en hel række tekstfunktioner. Den jeg gerne vil have fat i, det er den her nede, hvor du har noget, der står tekst på. Og hvis jeg nu skriver god jul her, og jeg har altid svært lige at få lov til at skrive en tekst, men nu kommer det. Så kan jeg jo lige dreje den ind, så den passer pænt med min hår, med min her, og jeg kan skalere den, så den passer fint. Jeg tror lige at gruppere den der, så jeg ikke hele tiden får fat i den. God jul. Den skal drejes, så den står pænt lige med her. Så vil jeg jo gerne have, at den står lige lidt i centrum, så derfor markerer jeg de to og trykker align midt på. Jeg vil ikke gøre det den anden vej, fordi det har ikke nogen betydning i forhold til det her. Så vælger jeg min tekst og laver den til hul i stedet for og grupperer igen de to. Og så har jeg jo det smukkeste ornament, man kan have. Så kunne vi jo godt stoppe her, men man kan jo putte lidt ekstra julepynt på, og jeg har i Inkscape lavet et juletræ, og det importerer jeg ind. Det ved jeg, at jeg gerne vil have ca. 32 mm højt, så derfor går jeg lige ind bare og tilpasser det, og beder dem om at
importere det, end jeg tænker, jeg kan. Så har jeg mit juletræ her, og det går jeg ned og placerer, og nu kigger jeg helt op fra toppen af og zoomer ind. Fordi tricket her er, at juletræet skal røre lidt ind i kanten og lidt op i den næste kant, for så hænger det fast. Det gør ikke noget, at der, som I kan se, her er et lille mellemrum. Det hænger jo fast herovre. Så trykker jeg Ctrl D og hiver lige et juletræ mere ud og placerer en lille smule højere. Og det kan jeg faktisk godt gøre lidt større. Og det hænger fast op her. Så markerer jeg juletræet og ornamentet, smelter det sammen. Så har jeg jo begyndelsen på et, men jeg mangler jo Bethlehem-stjernen op i hjørnet, så derfor trykker jeg import, og jeg har også lavet en stjerne, jeg lige kan hive ind. Den ved jeg, at jeg gerne vil have cirka 20 i højden. Og så, det var ikke lige det, jeg ville. Så skal jeg lige ind og ramme her. Det er måske lidt for lille alligevel, så jeg kan jo bare lige gøre den lidt større og siger 20 og 20. Og den skal jeg op og ramme herop. Og igen lige få zoomet ind og flyttet rundt. Stjernen skal lige drejes lidt, og der er altså lige sådan en drejefunktion her. Og igen ud lige at ramme kanten. Nu fik jeg jo i en af mine flytninger trukket min stjerne, som var lidt for høj. Så ret den tilbage, så den er 3 mm høj. Og igen markerer det hele. Grupper det. Så er det sidste parat. Og har jeg jo et flot juleornament her. Det skal jeg eksportere. Og det eksporterer jeg som SVG. Problemet er her, at jeg ikke kan åbne inde i Artiworks det her. Så derfor bruger jeg en hjemmeside, der hedder Converture. Og når jeg går ind og siger juleelement nummer 3, importerer det, og beder den om at gemme det som et vektorformat, der hedder Adobe Illustrator AI, og tryk Convert. Så går der et lille øjeblik. Så kan jeg downloade det. Og så kan jeg åbne Artiworks. Der. Importere. Juleelement. Slam bam. Og så er jeg klar til at kunne skære det på laserkortet.